Hej YouTube, vi har Mint Texture Pack på. Eller ikke min. Og vi har et eller andet lort her. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Nå. Get use only you did all 6 items. En magifjeder. All 6 items. Get basic gear. Use only if you did not get all 6 items. Items include en bue, her vi har 64 pil og en fjeder. En rulebook, en infobook, en leather boost. Nå, ja, den har vi på. Så for satan. Hvad har vi her? Set time day, pause only if prone to lag. Kæft det lækker. Set time night, recommend. Okay. What? Oh my god. Okay. Jeg er ikke særlig god, så jeg tager den på easy. Start wave. Her. High damage. Rapid fire. Oh. What? Hvad fuck er det? Okay. Arrow turn damage speed faster splash nu. Så kan man kan man skyde igennem? Nej. Jeg tror fejl. Men man kan. Så. Bum. Nej. Vi starter waven. Så ser vi hvad der sker. Jeg er bange. Man kan ikke rigtig skyde ud, kan man? De går kun på dem der. Sejt. Så skal man bare buy fireball, koster 30g. Nej, vi venter med at købe noget til runden er med. Vi går op i tårnet, tror jeg man skal. Hey, den er egentlig god til den her bane, fordi det er jo sådan noget castle noget. Let's begin this shit. Okay, ja, det kan man godt. Skal man begynde dernede? Shit. Var det ikke noget med, at jeg havde fjederfolding? Jeg har fjederfolding! Okay, jeg tør ikke. Man kan vist heller ikke. Lag. Ej, nu var det lag. Kæft, jeg er hurtig. Start wave. Bidiu. Jeg er ikke så god til at ramme. Bidiu. For satan. Skal du kræfte med det, din klamhed. Satans. Dø. Jeg er død. Okay. Det er jo ikke sjovt. Jeg kan ikke nå dem her. Hvad står der? Hvem kan nå det her? Jeg klarer det aldrig. Jeg klarer det aldrig, for satan.
For satan, Banjo. Nej, jeg døde. Jeg er dårlig. Kan man så købe 32 arrows? Basic bow, jeg har ikke brug for en bow. By firebow, by powerbow, by epic bow, og den gad jeg godt have. Epic bow. Pew, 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 pew. The wave's over. Pew. Pew. Speedy. Nej. Den er bare epic. Ej, gå nu ind i mit ild. Din fede faggot. Der kommer sikkert også noget med heavy og sådan noget. Det er sådan noget, hvor der er forskellige aktiviteter. Ja, jeg har en rimelig god rytme. Nej! Ja, for satan. Kæft, min epic bow, den er vild. Jeg skal bare lige tage nogle pile her. Der er sgu nogle pile. Jeg håber da, at den er færdig, Raven. Jeg er nede og tage mine pile. Kan jeg ikke bare gå ned og slå den lige i ansigtet? Det er ikke slemt lige i ansigtet. Det her, det er... Der er forskellige stater. Okay, de skal nok... Rød og orange, det er nok dem, jeg skal gå efter. Skal vi tage et splash torrent? Vi tager en frost. Vi tager en splash. Så kan vi tage en i grøn. Der tager vi så en sådan en. Så. Nu kan I bare komme ind, I kan. Med torrents. Nice. Okay. Wow. Swarm. Lol. Jeg dræber mig mega hårdt. Cheat goat for killing. Ej, nu skal jeg kraftedeme lige have ham her. Den her damage. Så rimelig meget. Bum. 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 Jeg har bare epic bow her. Jeg kan godt lide det her princippet. Jeg må nok hellere lige stoppe nu. Okay, ja, så er jeg tilbage. Der er ikke noget at sige. What fuck? Jeg har 80, så jeg kan lige bygge noget flere torrents. Nej, det kan jeg ikke. Det koster 100 for de går der. Så tager jeg nogle pile. Det er måske en god idé. Eller har jeg egentlig ikke nok? Altså, jo, det har jeg egentlig. Sådan, jo, det har jeg. Jeg prøver alt.
måske lige begynde. Boom! Amulet. Nej. Der er mange. Der er flere af dem. Jeg skal lige amulet af dem. Eller jeg får dem i hvert fald lige til bogen. De skyder bare henad. Jeg tror de sådan skyder et bestemt sted. Jeg kan godt lide torrents. De er gode. Nice. Okay. Så har jeg 150. Så skal jeg lige ind i den gule. For satan da. Eller. Skal lige tjekke. Okay, den gule den skyder den vej, og den orange skyder den samme vej. Så må ikke det skulle være den gule. Jeg tager sgu den gule. Og så skal den have frost. Splash, tag frost torrent. Og så i den. Nice. Okay. Så må vi hellere lige her. 5. Starting basic. Det er sgu da egentlig det så. Så behøver jeg ikke engang bruge min pil, gør jeg? Det skal jeg nok. Det må jeg nok hellere. De splash der, det er nok det bedste. For jeg kan ikke rigtig se, de fryser. Det er nok fordi de ikke fryser. Nu kommer bare fucking. Jeg overlever aldrig der. Sidste runde, mand. Runde 10. Jeg overlever det ikke. Jeg overlever ikke engang tanken. Jeg kan godt lide, at den skal vente på en zombie-ven er død. Kom nu videre, din døde faggot, tror jeg. Okay, jeg har en level 1 nu. Kan man så opgradere den? Fordi så vil jeg gerne opgradere den her. Ja, okay. Nu er den level 2. Okay. Og hvor mange piler har jeg? Okay. Køber lige nogle pile. Start. Start parat. Nej, ikke speedier. Den kan faktisk dræbe dem. Det er bare hvad andet man skal tænke på. Ej, dø! Jeg havde speedier. De er så hurtige. De kan slippe væk fra mine sounds. Men den der, den dræber hver anden. Så. Og den anden, den skader dem bare lidt, så. Jeg har sådan en okay godt team. Nej! Den kom 5 med. Hvor mange liv har jeg? Jeg kan ikke engang klare dem her. Så den fanden klarer det her. Død. Bitch. Jeg opgraderer lige den her den sidste gang. Man kan også opgradere den 50%. Det ved jeg ikke lige hvor meget bedre er. Okay, nu er den fuld procent. Nu er den fuld opgraderet. Så skal jeg bare opgradere dem alle sammen på.
Swarm. Jeg forstår det ikke. Hvad betyder det? Jeg tror, de dør hårdt, dem her. Jeg kan dræbe 2 på en gang, man. De er bare mega dårlige. Men så er det jo lidt guld. Jeg tror mere, at dem her, de er sådan, man får noget lidt guld. Ja, de er vist lidt heavier. Ej, hvorfor døde du ikke? Du skal da dø. Det er det, du skal. Det er din fremtid, din fede faggot. Og ham der, det var heller ikke. Så dør han her. Han dør her. Bum. Din fremtid. Tag det. Okay, jeg må nok hellere lige opgradere. Jeg måske skulle. Ja, jeg opgraderer den der. Fordi jeg ved ikke, om man kan slette den. Tag det ud, det kan se meget det kan fra. Hvad er det her? Reset game? Ej, jeg gider sgu da ikke reset mit game. Buy power bow. Jeg har sgu da en epic bow. Er den ikke bedst? Det bør den være. Jeg kunne selvfølgelig også op på den her lidt. Jeg ved bare ikke. Måske den orange skulle jeg købe en splash. Så har jeg heller ikke flere penge. Og så kan vi lige gå i gang. Wow. Så lige bruge min epic bow. Jeg tror nogle gange har jeg brugt min epic bow. Den der dræber dem jo bare. Ja, sådan. Nicely done. Måske skal jeg lige skifte den her ud. Den der. Så har de 6 pil her, og så har jeg 64 der. Ja. Det er en lidt rundt. Hvis de ikke snart kommer. Seriøst. Nå, man nok hellere lige slutte. Så, det er stadigvæk en let runde her. Stadigvæk en let runde. Det er virkelig kedeligt. Nå, måske skulle man lave det her til en ekspedition. Så når jeg har klaret sådan 10, så er det så. Når den er færdig. Det var ikke en så lang. Vi går i gang igen. Starting basic. Nej. Jeg bruger forkert bue. Bum! Jeg kan slet ikke leve med den forkerte bue. Ups. Sæt i toppen af mit torrent. Ja, for banjo bitch. De dør ikke i et skud. Det er nok heller nødt til at ramme dem der. Nej. Jeg prøver at indhente det. Så kommer vi bare længere ud. Ej. Pause. Nej, det var det. Så kan jeg lige opgradere den orange. 1,5. 1. Ej. Skal jeg så opgradere den noget mere? Og en halv. Man opgraderede den nedad. Men solgte den faktisk. Det var ikke så godt. Der spilte jeg lige 100 kroner. Det går.
spildt 100 kroner, og hvad så? Eller nej, jeg spildt 50 kroner. Nej, 60 kroner. Eller gjorde jeg? Nej, jeg spildte faktisk ikke noget. Jeg spildte ikke noget. Speedy, mand! Slap af! Jeg skal skyde en meter foran dem. Nå nej, jeg havde opgraderet den en gang, så det kostede mig en penge. Tag det ud af det bånd, og jeg copy-paste lorten. Ej, seriøst? Nå ja. Nej, you've been defeated. Og i hvert fald, det her, det var lige mig, der spillede The Sega Continue. Nå, ja, det var mig, der lige spillede det her Tower Defense ting. Og det var jeg ikke særlig god til, så bye derude. Farvel.